silencer til mine AR. Men han havde til gengæld masser af burner til mig. Jeg tager det der 4x, det har jeg ikke plads til. Jeg mangler et cheekpad og en muscle til... Ja. Nå, jeg begynder lige at mætte op. Ja. Kan du dække mig imens? Hvordan ser vi ud for cirklen? Vi er lidt langt væk, så vi skal faktisk... vi har ikke rigtig så meget tid til... Jo, vi har 2 minutter til at loot. Men jeg ved ikke, om de har nået at loot noget. Nej, men lad os bare holde igen, altså. Vi har... Så vi kan klare os. Ja, altså jeg kunne også godt bruge lidt mere meds, det er sådan set det eneste. Flash hider. Den var ikke så dårlig. Den har lidt mere jævn ud. En skrald el. Vi bruger den der. Nu også er det 4x på min AR. Kæft, jeg har en... De var ikke særlig gode, dem der. Nej, jeg mangler stadig first aid kits, men jeg klarer mig der indtil videre. Jeg har et, jeg kan smide, hvis det er. Ja, det må du gerne. Jeg skal bare lige have gjort plads til det. Lol. Okay, det var derfor, jeg ikke havde plads. Jeg kunne ikke forstå, hvorfor jeg ikke havde plads. Jeg havde rendt stadig rundt med de der fucking shotgun-skud. Nice, man. Fuck, det er lækkert, det her. Ja, mit aim er også on point i dag, mand. Hvor mange boosters har du? 8 i alt. Kunne jeg ikke få nogen af dem? Jeg har kun 2. Selvfølgelig. Det vil jeg i hvert fald sætte rigtig meget pris på. Yes, yeah. Lad os køre bare herop. Ja, det var også min plan. Jeg tænker, der burde være sådan rimelig meget mening. Hey, så skulle jeg have taget nogle af de der flash hiders med og sådan noget. Jeg har fundet til de sniper der. Ja. Bunkers, hvis der er. Til højre for os. Hvad siger du til det? Skal vi gøre det? Ja, det kan vi godt. Lortebil. Nu blokerede den mig. Husk lige at tjekke hjørner og sådan noget. Ja, selvfølgelig. Jeg har lige sat mit red dot på igen. First aid her til dig. Det er bønder til mig. Nice. Der er en skrald el. Med lidt bønder til. Level 2 hjelm. Jeg har en level 3. Lækkert. Har din taget skadet din hjelm? Det har den ikke. Jeg lavede altså lige den her AVM. Ja, det er nok meget godt, det. Lad os se her en gang. Så er der ikke rigtig mere hernede, så vi skal bare videre. Nej, skal du ikke have nogle booster, siden vi løber videre? Jo, det synes jeg lyder som en rigtig god idé. Hvad havde du? Jeg har 2 boosters. Det. Yes, det er fint. Ja, jeg har her. Tak. Lækkert. Så kan vi klare os. Jeg hører en bil under os. Det lyder som om, der holder en. De kommer herned. Ja, det lyder sådan. Du er ikke løbet med mig. Nej, men jeg kommer nu. Lad os bare vente på dem. Det havde jeg også planer om. Jeg kan ikke helt finde ud af, hvor de kommer fra. De kommer fra vest. Eller hvad? Det lyder som om, de bare kører rundt lige nu. Hvad er det? Okay. De kørte væk der. Okay, vi er tæt på cirklen. Ja. Samtidig.
Jeg kan umiddelbart ikke se nogen her. Nej. Back. Hey, Okay. vi vandt lige en due før. Sweet. Og jeg er gået i gang med den næste. Ja, der er 29 andre i live. Ikke mere. Og jeg har lige slået 2 ihjel, og fik ABM. Sweet. Ja. Det er da ikke skidt. Og der ligger en care package der nord. 330 med. Ja, men jeg tror det der, det var den anden sidste, ikke den her, men den før den. Der er to derovre, der er lige løbet ud. Care packagen? Ja. Ja, jeg ser en. Ui. Nej. Ja, skuddet blokker mit syn. Vi skulle ikke have taget skuddet, Lasse. Vi skulle bare have fortsat. Ja, fuck it. Vi skulle bare have fortsat, mand. Ja, ja. Jeg håber, vi kan secure den building der. Og for en af dem, den store. Ja, fordi det bliver vi Ja, lidt nødt til. det er der, de kom løbende fra. Okay. Så jeg tænker ikke rigtigt, at der burde være nogen derinde. Ja, Der har for så eksempel de løb ind i midten. Der blev skudt på mig. Ja, det kommer ned fra det blå hus der. Nej, den anden vej. Ja. Come on, mand. Træt med det der, mand. Ja, jeg kan ikke lige komme ned til dig. Ja, men du må bare blive liggende. Ja, men jeg dør snart. Jeg rører hurtigt. Ja, rolig. I got you. Nice, thank you. Det er så typisk, det her, det sker for mig, ikke? Ja, han sidder lige bag væggen. Jeg bliver lige nødt til at gå op til mit eget træ igen. Ej, jeg er så bekymret for den bygning til vores venstre. Nej, der er en, der løber langt væk. Nej, jeg bliver nødt til at tage nogle boosters. Ja, det gør jeg også. Jeg er i gang. De lille måldyr, mand. Så han sidder i væggen lige der, ja. Har du spot på ham? Ja, hvis jeg så ellers bare lige kunne få lov. Nej, men det er bilen, jeg kan se. Nå, vi bliver nødt til at løbe. Ja. Ellers bliver vi buttfucked. Så vi bliver nødt til at tage nogle chancer nu. Ja. Vil du kigge care package? Ja, jeg overvejede lige at droppe ved siden af den. Vi har nogen mod vores vest. Jeg har ikke visual på dem. Der lå en SKS og nogle bønder til den. Fuck den. Ja. Vi løber lige videre over til næste træ her. Ja. Jeg er på din venstre side. Okay. Fordi der har jeg bakken som min fordel nemlig. Ja. Så jeg synes vi skal tage den vej ind, som jeg løber ind. Så er vi også væk fra den bygning der nemlig. Ja. Men der ligger højst sandsynligt nogen op ved bakken der. Kan vi komme den her vej rundt? Hvordan ser det ud? Det er nederen. Okay, vi bliver på den her side. Det er godt nok lidt dårligt cover fra vores nordøst-øst. Ja. Men han var i det blå hus der lige fremme for os. Ja. Spørgsmålet om, han bliver nok tvunget ud af den, kunne jeg forestille mig. Ja, det gør han nemlig. Det er derfor, jeg prøver på at holde øje med ham. Ja, der løber nogen op på bakken nord 345. De løber ned til et træ der. De står bag et træ. Ja, Jeg prøver at tage et Jeg skud. ser dem. Ja, tag skuddet, mand. Ram den. Ja, men det kan jeg ikke, når de bevæger sig. Ja, der kommer en bil, Charlie. Vi er nødt til at gå hen til træet. Der var en bil bag os. For ikke at blive kørt ned. Han er død. Nice. Og jeg skal væk. Vi skal køre fra den side af. Jeg ramte ham deroppe ved det andet træ der. Ja. Nice. Jeg ramte ham ikke. Du bliver lige Jeg kan nødt til ikke at se prøve at dække mig. Der. Shit, jeg er ude for cirkel, mand. Ja, de løber ned der. Jeg så dem godt.
det også, der bliver skudt efter der? Yes, jeg fik ham. Nice. det Instant var de death. to andre, der blev Ja, instant death. Der ligger en op vest. Jeg prøver at tage skuddet. Ja, jeg bare gør det. Han rammer mig. Au, han ramte også mig der. Jeg har ikke visual på ham lige nu. Nej, det er også fedt. Han er død. Nice, Charlie. Good job. Der er 4 tilbage. Jeg ved med, at der er nogen over i skuret lige ved siden af os. Hvad for et skur? Nå, der. Ja. Men vi skal... Jeg har brugt mit sidste first aid kit nu. Okay, jeg har 1. Så... Ja, men jeg har 10 bandager. Okay. Jeg skal lige lade EVM. Det lader også lige en. Den er fucking lækker, den der EVM der. Det skider jeg på. Ja, den Okay, er der- virkelig lækker. Der Der er er... bagved os. Ja, han er over nordvest for bakken. Der er 2 derovre. Han har lige nakket en. Ja. Og han døde så. Ham derovre, han skøder med en AKM. Vi bliver nødt til at prøve at se, om vi ikke kan secure det her. Ja. Hvad har jeg på? Jeg skal lige have red dot'en på her. Det er secured. Okay. Vi har 2 valgmuligheder. Venstre eller højre af bakken. Altså venstre er klart det bedste, vil jeg mene. Så lad os tage venstre. Vi bliver nødt til at move. Fordi vi har dræbt ham, der var der til venstre for os. Vi har dræbt dem herop. Så har vi ham her, der nok er lige ud for os. Ham, der dræbte ham den anden. Der er 2 tilbage. Lad os lige blive sådan lige her ved bakken. Fordi der er vi stadig lige i kanten af cirklen. Jeg ved det godt. Okay, det er Og vores... hvor vi heldige med. Ja, det er vores cirkel, den der. Har du mulighed for at få fuld liv? Jamen, den er i gang. Den er i gang. Okay. Så player vi bare the patient game. Mhm. Jeg kunne forestille mig, at han kommer fra bakken til vores nordøst. Jamen, der er en mere her, udover os 2, og så ham der, vi kender. Ja, ham der vi kender, han er nok til vores vest. Kender I ham Nej, men Vi kender hans position. på den måde? ja. Men lad os bare wait. Igen skal jeg fucking pisse. Lige så snart jeg bliver presset. Sådan er det, når man trykker på blæren. Nå. Concentration. Good luck, have fun. Ja. Fuck, det ser voldsomt ud at have suppressor placed. 12. Tak. Jeg har 4 first aid kits nu, Charlie. Okay. Men jeg tør ikke lige at løbe ned til dig. Nej, jeg kommer op til dig nu, stille og roligt. Så baiter vi ham, så finder vi ud af det. Ja, men jeg tror, de er på den anden side af den bakke der. Det er de helt sikkert. Bare smid et enkelt eller 2. Smidt. Eller? Jeg mætter lige op eller tager en booster nu. Så er kun 1 tilbage. Men Ja, jeg vil have det samme. nå, vi bliver nødt til at prøve at move nu. Nej, for jeg tror stort set, jeg er inde i cirklen. Nej, det er du Og ikke. jeg er lige udenfor. Der var en mate. Vi bliver nødt til at move op her. Ja, okay, der er 1 tilbage, Lasse. Ja, jeg ser det. Hvor det hvad, så lad os bare rush. Ja. Det er mig, der smider smokes. Jeg ser ham. Ej, han er 285. Min smoke er i vejen for mig, mand. Ja. Ja, jeg har ikke tænkt mig at reste, Lasse. Nej, det er også fint. Jeg har ramt ham rigtig hårdt. Så han har det ikke ret godt. Hvor mange tilbage? 1. Kom igen, Charlie. Den sad godt, den der. Han er bag det træ der. Har du flere nades? Nice! 2 gange i træk, mand. Og den her gang, der huskede jeg fandme at optage det. Ja. Sådan, Charlie. Det er fandme godt, det der. Well done.